det er kæmpestort. Hvad var det, du sagde? Det var et sommerhus. Ja, jamen, var det 900 hektar jord? Ja, det kan jeg ikke. Det var 900 hektar. Ja. Det er godt nok noget af en post. Jeg misunder ham ikke. Hvad? Jeg misunder dem ikke. Nej. Jeg vil fandme ikke bo. En stor plads her. Krænger er det gods, som I nu befinder jer på. I sidder i godsdalen, og når I kommer ned og ser de store maskinvæve, de store maskinvæve, så kommer I ned i løsdriftsstallen for ungkreaturer. Og Skoda, som I lige har været over på, jamen det var jo laden. Meget fint. Er der vand på? Jo, der er vand på. Det er virkelig lækkert. Da vi havde det forfærdelige Der skal nogle penge i. Den skal lyse. Der skal lyse i vandet. Ja. Ned og lå som tændstikker. Det kan være, at der ikke er strøm i kontakt. Se over slottet. Og der skal jeg med det samme sige, I har nok ikke set slottet. Hvis I har tid, når I er færdige her, så gå lige rundt her, og så rundt her, og så kom ind af den porten og se slottet. Det er en meget smuk renæssancebygning. Den ejes af familien Rantzau. Og I vil se derovre, at de er ved at, I må se, hvordan man, det er jo også meget interessant at se, hvordan de nu er ved at tagge nogle af udbygningerne. Men altså, det er familien Rantzau, der ejer det. Og det er Ivar, der ejer det. Ja, ja. Ja, mit. Ja, det er. Og hvor var det? Kan du så sige, hvor gammel den her er? Det er ikke, men umiddelbart det. Ja, vi kan ikke stå i døren, så kan vi andre der ikke komme ind i hvert fald. En gang til. Jeg sagde, vi kan ikke ned, når vi bliver stående der i døren og venter på, Nej. på at der kommer nogen. Nej. Jeg får hængt det. Nej, men det... Ja, her er bilen der, de vender af. Ja, det gjorde de også. Det gjorde de på mange tyske biler også. Vender de også af? Ja, på DKV, det er vores den åbent også sådan der. Ja. Jeg kan ikke forstå, det er skifaren, når den kører. Den første vi hørte, den gjorde også. Ja. Sådan hvad er det for en vær? Det er DKV. Ja, Octavia. Det er den, de laver i dag også, men den er mere smart, end de laver i dag. Nej. Det er måske ikke for mig. Det bliver bare en 58. Det startede i 1895. Der var en stormand, og det der boligskab. Og så en god venner fra Sydkøb, der var rent. Det var ikke, og I tager til væggen. Det er nok ikke nyt, fordi man sikrer. Så der var ikke andet at gøre, at vi måtte have fat i en samarbejdspartner. Og det blev Skoda i Pilsen, Skoda-værket, som indtil da jo primært havde været en våbenproducent.
men også alt muligt andet inden for sværindustri. Turbiner til vandkraftværker, damplokomotiver. Skoleværker var Det er jo ikke den. Det er faktisk ret fantastisk. Det er jo der, tror jeg, man så har vurderet en maskine, i den der bøde. Det er jo lørdag, de har fri i dag. Det er nok det. Ja. Jamen, så er det også ikke op i. Ja, sådan er det på en gang. Ja.